Ja, så er vi ligesom inde på GeoGebra her, hvor I kan se, det er sådan en værksted her, hvor man ligesom kan lave linjer og cirkler, og man kan skrive og sætte billeder ind. Og så her, så har vi sådan en linje, hvor I laver punkt til punkt, og så får I ellers bare en helt lang linje. Hvis så går herop igen, så trykker jeg på linjestykke. Det er bare sådan en, hvor jeg trykker der, og til der for eksempel, så har I kun én. Så kan man for eksempel lave sådan en trekant, hvis man nu vil lave det herovre. Sådan en trekant her. Det bliver meget grimt trekant. Vi prøver lige igen her. Så laver vi bare en firkant den her gang. Så kan I ligesom se, at det bliver en firkant. Så det er jo ikke en rigtig figur endnu. Så trykker jeg bare på den her og polygon. Så skriver jeg punkt til punkt til punkt til punkt og derop igen. Så bliver det en form, eller hvad man siger. Så hvis man så gerne vil spejle det, trykker man derop, og så laver man en linjestykke igen. Så trykker man der til for eksempel der. Trykker jeg herop på den her, hvor det hedder spejl i linje. Trykker I på jeres figur og på jeres den der. Så spejler den det. Så hvis I gerne vil give et lille stykke med en givende mål, trykker I der, og så skriver vi for eksempel 6 cm, og så laver den på 6 cm, og heroppe kan I lave cirkler, og ja. Og så har jeg faktisk lige glemt at sige, med den her streg, I kan se med sådan nogle tal på, det hedder en aktie, og den kan vi lige fjerne, fordi det er meget træls, at den er der. Og så kan I ellers bare lave en masse ting, og I kan skrive herinde og sådan. Så det var sådan det, vi gerne ville vise.